Hej Malle. Kan du sige, at i dag har vi bestilt pizza? Ja, vi skal bestille pizza. Og skal du lige vise ind på fars computer, hvad de kan købe ind på webshoppen? Det er noget rigtig sødt Halloween med Amalie og Sofia på. Så man kan købe ind på vores webshop. Jeg tror, du skal logge ind til bare en lyser rød bluse. Du kan tage lidt forskelligt. Denne her kan I købe på vores webshop. Halloween. Prøv at se, hvor hyggelige Malle og Fia ser ud. Ej, det skal vi selv have bestilt. Og er der mere? Jeg kan faktisk godt lide det, fordi det ikke er sådan, det er ikke gråt, men man kan rigtig se det. En bluse, siger du? Ja, prøv at tage den lyserøde der, eller hvad du har. Ja, den er rigtig sød. Ej, den skal vi også bestille. Det kan simpelthen købes på vores webshop nu, hvor I kan købe alt muligt med Halloween med Malle og Fia, og det røde, det ligner sådan noget blod, der løber, hvor der står Sanne Lille Family. Og det er selvfølgelig begrænset et periode her, indtil det har været Halloween, så... Så laver vi noget juletema. Så bliver der juletema. Ja. Ej, var du god, og Thomas har selv lavet det. Det er så flot. Nå, ser jeg lige, hvad Sofia laver. Hvad laver du, Sofia? Jeg laver sådan noget. Det her lim, og så også på den, det der glimmer i noget vejr. Og så når det bliver tørt i morgen, så bliver det sådan til en helt firkant. Hvorfor har du en regnbue? Okay. Og det er det, jeg godt vil lave, men jeg har ikke nok af det her. Nå. Jeg tænkte, om jeg måtte lave en malles. Jeg tror, men hvorfor har du en sur sok på bordet, skal men, ned med det. Den her til, det tror jeg så godt, du må spørge Malle om, for du er i gang med noget rigtig spændende. Det kan jeg så godt forstå, hvis du gerne vil spørge Malle om det. Og Sofia har efterhånden rigtig mange halskæder hængende her. Og hun er inde i stuen, Malle. Jeg vil bare sige tak til dig, fordi Sofia fik lov at låne noget glimmerlig med dig. Det var sødt af dig, du er en god storsøster. Så er vi herinde igen, fordi Sofia fik lov at låne noget. Jeg rykker lige i stolen lidt, skat. Sådan. Skal der ned i det der isaløjser? Man kan ikke se, om det er halvdelen, er der ikke? Må du komme bruge halvdelen? Det er sikkert nok. Hvorfor den skal det ned i isbøtten? Mor, det har jeg fortalt dig. Jeg kan ikke huske det. Jeg er ikke sikker på, at det selvfølgelig jeg har hørt det. Det er fordi, at når den bliver tør om morgenen, så bliver det sådan en hel isfarfel med glimmer, og den er regnbue. Men det kan man jo ikke spise. Nej, men det er heller ikke meningen, at man skal spise det. Men skal den i fryseren? Nej. Ja. Den tørrer bare helt automatisk. Ja. Er du opfinder? Skal vi kalde dig Sofia opfinder? Hva? Skal vi kalde dig Sofia opfinder? Ja, hvad skal jeg? Det skal jeg. Der sad du meget fedt sammen. Det ser lidt sjovt ud, ikke? Mm-hmm. Så skal vi have den her. Jeg kan ikke se, når du sprøjter den ned i. Der er meget blåt i, Sofia. Der er smidningen, der skal være i. Så har jeg halvdelen. Så godt, du ikke tager det hele. Kun... Ja, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har brugt, men der er i hvert fald rigtig meget. Ja. Så en bøtte. Og hvorfor Malle, hun bruger den jo næsten aldrig. Hun har heller aldrig brugt... Hun har jo heller ikke brugt den store lige. Ja, men jeg tror, det er fordi, jeg skal rydde op på hendes værelse. Hun har så meget ind på værelse, hun kan slet ikke se, hvad hun har. Og det er fordi, hun bliver bare gemme. Nej, det er fordi, det er min skyld, Sofia. Det er fordi, jeg skal sortere, og du kan se, hvor fint dit værelse er. Du ved lige nøjagtigt, hvor du har dine ting. Og Malles rodede lidt, fordi vi var sådan lidt dumme at lave en dobbeltseng. Og det er der slet ikke plads til på Malles værelse, vel? Vi er nødt til at fjerne den ene seng igen. Og så lave sådan et fint værelse her, som Sofia har. Med barbier og perler og alt sådan noget, ikke? Du har også en blyant her, hvis du føler, du mangler en blyant.
Nu roder du lidt på skrivebordet i dag. Men så synes jeg altså også, du har rigtig, rigtig fin værelse, ikke? Med mange ting. Skal der så pulver i? Det glemmer mig ikke pulver. Nå, undskyld. Jeg tror altså, du er en lille opfinder, Sofia. Er du en lille gavløs? Nej. Og så skal jeg give den til min venner i morgen. Spændende. Nå, det er på næste fredag. Det er på næste fredag, vi skal gøre det, så kan den godt nå at tørre. Og lige lidt mere. Det er ikke nok. Og så skal det bare tørre. Spændende, hva' skat? Ja. Ej, det lyder nærmest, når du bruger dig. Nej, det er denne. Husk ikke at bruge det hele, hvis du kommer med blåen lidt. Jeg bruger også kun halvdelen. Super. Den har man næsten brugt. Nu vil jeg gå ind og gøre klar til pizzaen, ikke? Mm. Der kom pizzaen, Malle. Men Malle skal lige vise noget, hun har lavet i SFO'en. Nu vil vi se, Malle. Var det i SFO'en? Mm. Ja. Den var så der lavet. Der er din veninde? Ja. Okay. Må jeg se, vil du fortælle, hvad det er? Det er noget, der har gjort til dig. Og så... Er det mig, det er Sara? Nå, der står også lavet af Sara og Amalie 9 år. Nej, hvad er det fint tegnet. Hvad står der der? Hvad står der ved SU? Det er fordi, at det er nogen, der har sådan noget, og så siger de helt sådan, NRU. Siger de det? Ja, det siger de. Ej, det er Sara, der flyver rundt der. Woohoo! Nej, det er mig. Nå? Det er Sara. Nå, ej, har hun ikke bindt fra munden? Nej, det er fordi, hun har sådan en maske. Og ej, det er nogle fine tegninger. Det er en af vores venner på TikTok. Er det en af vores venner på TikTok? Og det er en af vores venner på TikTok. Åh, hvad står der der? Johanna, Amalie og Saras BFT. Saras og Johannes Amalie BFF. Hvad betyder det? Det er fordi... Nej. Det er fordi, at... Det er fordi, at... det er Sara og Johanna BFF. Det er mig. Nå. Der, prøv at se. Hvad er det, skat? Hvad står der? Der, prøv at læse her først. Amalie og Sara. Nej, det er der. Der. Johanna. Nej, der. Amalie. Okay. Sara og Johannes B. Okay. Nå, Amalie, vi skal pizza. Hvad står du nu? Jamen, hvad står BFF for? BFF for Eva. Hvad for noget? Hvad siger du? Hvor er det blevet så godt? Nej, jeg kan ikke høre det. Best friends forever. Nå, best friends forever, selvfølgelig. Ej, hvordan kunne jeg glemme det? Det er fordi, at vi er rigtig gode venner på TikTok. Nå, du har rigtig mange gode veninder, ikke? Mm. Altså, det er mig, der flyver. Men på lørdag skal du besøge dine gamle venner fra din gamle skole, ikke? Der skal du til fest og se en af dine gamle veninder, ikke? På lørdag. Det er dejligt med mange veninder, Malle. Nå, Malle, tager du nogle tallerkener? Nu skal vi altså have noget pizza her. Jeg skal lige vise jer, hvad jeg har købt til hunden i dag. Bite me, står der. Bid mig, er den ikke sød. Den har jeg købt til deling til Carla og Nilla. Her, juhu! Hun ved godt, det er hendes. Det er altså også Carlas. Det er altså også Carlas. Ej, Malle! Sofia, vil du vise det nye tøj? Ja. Jeg har købt til jer. Tak. Hvad er det? Det ligger derhenne klar til mig tidlig. Det er noget, jeg har købt i dag, da jeg var i Næstved Storcenter. Wow. Må jeg lige se dig i ansigtet. Hvorfor ser du så Halloween uhyggelig ud? Nå, du har fået taget billeder til webshoppen, hvor du skulle se uhyggelig ud. Ja, prøv at se nogle flotte bluser. Så har jeg også købt nederdeler til, og de glemte helt vildt. Prøv at stå stille. Til dig og Malle, så kan I få det på i morgen. Det er så flot, ikke? Og nu skal vi lige sidde og hygge og se film og spise pizza. Og jeg har haft en rigtig travl dag med at køre til Næstved i dag og se Michelles lejlighed og være sammen med Mason og Nadia. Det kan I se på min anden video inde på Sanne Ville Family. Sannes hyggejørn, hvis I har lyst.
Ja, så der er sket rigtig meget af det. Ej, hvad er den fin, ikke? Du skal bare lige have strømpebukserne under. Den er rigtig fin. Så vi er sådan lidt trætte. Jeg har lige været bad, og hvis jeg ser lidt sjov ud. Så nu skal vi bare have pizza og se en god film med pigerne. Ja. Inden de skal puttes. Og sidste skoledag i morgen, så er det weekend. Angst i skoledag i morgen, så er det weekend. Så dejligt. Er det ikke sjovt, hunden ved lige nu agtigt, når hun får nyt legetøj? Kan du godt lide, når jeg køber nyt legetøj, Nilla? Carla skal også låne den. Hvor er den der anden bamse, de altid slår så? Nå. Skal der ikke være bange for Mila? Hun er bange for alt, hvad vi køber. Hvem er bange? Hun er ikke bange for Mila, hun er bange for bamsen. Nå. Jamen, den der kan altså ikke sige noget. Nej, det ved jeg, men den der for, at hun ikke har nå. Har I lyst til at se en film med mig og far? Malle og Fie, skal vi se en film, mens vi spiser pizza? Jeg har allerede det. Hvad? Jeg vil hellere lege et dyr. Vil du hellere lege et dyr? Ja, jeg vil gerne. Jeg trænger altså bare til at slappe af, Malle, og slukke videoen om lidt og se en god film. Jeg tror ikke, vi skal lege et dyr i dag. Vel, jeg tror, vi skal hygge. Ej, I har fået spaghetti der. Hvor lækkert. Nå, så kommer pizza og spaghetti. Hvordan smager det, Malle? Jeg tror ikke, det er meget varmt. Ja. Og jeg har fået sådan lidt hvidløgspizza med lidt kødsovs på, ikke? Jeg kan ikke. Så lækkert. Jeg har bare kun, men jeg kan ikke mere. Smager det godt, Malle? Mm-hmm. Skal vi lige se, hvad far får lige om lidt? Ja. Så spændende. Og så er det sidste dag i morgen, så er det weekend. Oh, Det er så dejligt. Ja, det bliver så skønt. Se, jeg har købt sådan en calzone. Og sådan indbagt. Indbagt. Og så også slækker du. Og ost. Og den kan jeg godt lide. Så nu tror jeg, vi slutter videoen af. Nej, jeg tror, der er pille. Og ser en film med vores børn og hygger en times tid, inden de skal puttes. Og tusind tak, fordi I så med på den her video. Vi ses, når vi ses. Der er nok forklaret, at der ikke er ost på. Tak fordi I så med. Der er ikke ost på. Jo, der er ost inde i. Kan I sige tak, fordi I så med? Tak, fordi I så med. Nå, ost på den der. Ja, det kan du godt se. Skal jeg prøve?